Hej, mit navn er Thomas Ratsak. Jeg er tidligere jesulat, jeg er forfatter, jeg er TV-vært, jeg er foredragsholder og så sidst men ikke mindst driver jeg en virksomhed der hedder Lev for helvede. Og velkommen til min podcast serie, videopodcast serie som omhandler øhm, min bog jeg har skrevet omkring den personlige tyde og den omhandler igen, hvad det er for nogle værdier jeg har, og hvad jeg synes der er vigtigt for mig her i livet hvordan jeg navigerer igennem livet, hvad min styrker er, hvad mine svagheder er. Så det er sådan lidt, uh, lidt blandet bolcher om, uh, om mit værdisæt. Over for mig sidder min uh, kære mentaltræner på Lev for Helvede, Nete Delendorf, og hun er medvært på den her podcast-serie. Og det er hun, fordi at Nete efter to års parløb på, i min virksomhed Lev for Helvede kender mig ret godt, så derfor ved Nete ret præcist, hvor hun skal trykke mig på maven, og hvordan hun skal udfordre mig. Så det er derfor, Nete er her, og jeg synes lige, at du også, Nete, skal præsentere dig selv over for, for lytterne og seerne. Mm. Jeg hedder som sagt Nete, og jeg er mentaltræner i Thomas' virksomhed. Jeg er tidligere elitekæmper og har lavet judo på et højt plan, øhm, og så har jeg læst noget idræt, og så er min helt store styrke, er, at jeg synes, at det mentale aspekt er det aller, aller mest spændende, og derfor er jeg mentaltræner i Lev for Helvede, hvor jeg kigger på mentale aspekter, og hvordan gør det bedre. Så er min fornemmeste opgave at hjælpe folk til at nå det, de gerne vil, og trykke Thomas på maven. Præcis. Ja. Så du går i gang med at trykke mig på maven nu. Og det bliver godt. <laughs> I og med, at du har den her historie som at være jægersoldat, og du har foredrag om det, og noget af det, som folk jo gerne vil høre om, det er både den fysiske træning og den fysiske formåen, men der er også en kæmpe stort, hvad siger man, nysgerrighed på, hvordan gør du rent mentalt? Og det behandler du faktisk også i din bog, hvor du netop kigger på det her med at sige, jamen det mentale er fuldstændig afgørende mm. for netop at være jægersoldat. Ja, ja ikke bare jægersoldat, men, men det kan jeg komme ind på lidt senere. Så. Men, men i relation til det at blive jægersoldat, der, der plejer jeg at sige, at det er et spørgsmål om 70% mental styrke og 30% fysisk styrke. Mm. Og det skal forstås på den måde, at det er selvfølgelig en fordel, og en jærespirant, altså en der søger ind i jægerkorpset, skal selvfølgelig have en, en god fysisk form man skal kunne gå langt, man skal kunne leve relativt stærkt, man skal være stærk muskulært, og man skal have en, en, selvfølgelig en grundlæggende god fysisk form. Men store guns og store fødder gør det altså ikke alene. Og jeg har jo, da jeg var aspirant, så, så var jeg jo på kursus med nogen, der var meget fysisk overlegne, Altså kæmpe, store, stærke mænd, der var langt stærkere end jeg var, og som løb hurtigere end jeg kunne. Men, når de så havde stået, og de havde været i gang på optagelsesforløbet i nogle måneder, det var fire måneder og cirka halvvejs, og de stod i en mørk skov, hvor det pisse regnede i den sene vinter, og det var mørkt, og de var sultne, de var kolde, og der var langt hjem til lillemor. Så begyndte de der typer, som havde den der fantastiske fysik, at krakkelere. Jeg siger ikke, det var alle sammen, der gjorde det, men mange af dem gjorde det. Og, øhm, og de, de gav op. Hvorimod nogle andre af mine medaspiranter, der var mindre fysisk kapable, end jeg var, mindre end mig, nogle små splicer, der var fandme ikke, der var marginalt større end deres rygsæk, de rystede den der smerte og den der, øhm, den der sult og udmattelse og kugle af sig, som en, en, hund, der ryster sig, en våd hund, der ryster sig, og så tog de rygsækken på, og så fæst de videre gennem skoven. Fordi de havde den mentale kapacitet. Mm. De var sindssygt robuste mentalt. Så min pointe med at sige, at det kræver 70% mental styrke at komme ind som jægersoldat, og det er 30% fysik, den holder. Vi skal være i god form, og det er jægersoldater, men det er ikke det afgørende. Det afgørende er, hvilken fy eller mental kapacitet du har, hvad du har mellem ørerne. Det er det, der er afgørende. Hvad har du sådan, fordi hvis man trækker dig over på for eksempel den verden, jeg kommer fra med sporten, der vil jeg også være enig. Selvfølgelig er fysikken fuldstændig grundlæggende, og hvis du ikke passer din løbetræning, hvis du ikke passer din styrketræning, hvis du ikke passer din kost og passer din søvn, så er du så langt bagud, at det skal du gøre, det minimum. Mm. Men det, der virkelig tæller, det, der gør det afgørende på dagen, det er det mentale. Og jeg tror, alle har hørt om, ligesom du siger det her med, jamen det er meget fint, du står og stærkt, men hvis du ikke er klar mentalt på dagen, så er du ude så er du ude. Ja. Og det er det samme i sportens verden. Hvis du ikke, når du stiller op til kamp, er der mentalt, så er du ude. Og jeg tror, vi alle har set dem, hvor at de kører til træning, og det hele kører, og de vinder det hele, og så kommer de til stævne, og så kikser det. Og hvad er det, der sker der? Og der tænker jeg på, har du haft nogle oplevelser i Jacobsen, hvor du virkelig har kunne mærke, okay, her på stedet, altså mentalt, jeg pikkede. Mm. Det var her. Det var fuldstændig afgørende. Jamen, det var sjovt nok ved at på nogle af de uh, øvelser, og nogle under, under de strabasser, jeg var på som mere aspirant, var jeg fysisk præsteret dårligst. Og det var min bevidsthed, det var min mentale styrke, der der fik benene til at fortsætte. Hvis jeg havde gået 50 km, og jeg ikke havde fået noget at spise i lang tid, og jeg ikke havde sovet i lang tid, og jeg var, jeg, var, jeg var ved at være rigtig godt slidt efter 5-6 ugers uh, aspirantkursus, så var det der, at jeg oplevede, nogle gange en, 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 en nærmest, en, uh, jeg vil nærmest, nærmest en sejrsros, fordi jeg kunne mærke, at min bevidsthed, min mentale styrke overvandt min fysik. Den var i stand til at overtage kroppen og sige, nu bliver du ved. Kroppen den var ved at give op. Kroppen var ved at sætte ud af udmattelse. Jeg var begyndt at hallucinere fordi jeg var så udmattet. Jeg var begyndt at sige mærkelige ting ind i skoven, fordi jeg var så træt, når jeg gik med min rygsæk. Det gjorde jeg en gang imellem, fordi man var så udmattet. Man så ting, som ikke var der, fordi hjernen begyndte at spille et pus med dig. Men der var der også der, hvor jeg var så vedholdende, og hvor jeg var så god til at hanke op i mig selv rent mentalt og sige, hey, ben, nu bliver I ved med at gå. Nu tager jeg og sætter det ene ben foran det andet, det bliver jo et ved med, indtil jeg siger stop. Mm. Og det, er, det, der er så fantastisk ved vores ved, vores, ved vores, vores krop og vores hjerne, det er, at hjernen kan få kroppen til at yde sig meget mere, end, at vi, øh, end vi har trænet os op til. Selv hvor jeg var på low bat, så kunne jeg blive ved rent faktisk. Men hvordan tror du, hvorfor kan du det? Altså fordi man ja. kan sige, at hjernen og kroppen og menneskekroppen er indstillet til at reagere på smerte. Det er vores overlevelse, vi skal reagere, når det gør ondt. Det er simpelthen sådan, vi er indrettet. Så, og de fleste stopper, når det gør ondt og mm. tænker, nu er jeg færdig, for nu gør det ondt. Fysisk eller psykisk det gør ondt, jeg stopper her. Så hvordan tror du, altså for det første, hvad har du gjort, og hvordan træner man det? Jamen altså, jeg var super nysgerrig at at høre dig, når du lå ind på judomotten og vred dig af smerte, hvordan du så reagerede, ikke? <laughs> ja. ja. men øhm, det er jo også lidt forskelligt. Altså, der er jo selvfølgelig en fysisk skade, hvor man kan mærke, nu siger det her knæk, ja. så skal man stoppe, fordi nu siger det knæk. Men det her med øhm, det, som jeg rigtig meget gjorde, når det gjorde ondt, så havde jeg et mantra, der hed, jamen, er, altså, er du besvimet endnu? Nej, men så, altså, så kan du jo køre. Og så havde jeg også et... Øhm... Jeg tabte engang en finale, som jeg gerne ville have vundet. Den tabte jeg. Og det betød, at hver gang jeg var ude at løbe, når jeg nåede den sidste øh, 500 meter, så sprintede jeg alt, hvad jeg overhovedet kunne. Alt, hvad det overhovedet kunne trække. Alt hvad, det, alt, hvad der var. Og jeg er ikke en særlig god løber. Men der blev sprintet, fordi jeg ville aldrig stå i den situation igen. Mm. Jeg ville aldrig være der, hvor jeg ikke kunne... Jeg marginalerne på min side, og det var altid det, jeg kæmpede med, det med, at jeg vil have så mange marginaler på min side, som overhovedet muligt, det vil sige løb, det vil sige søvn, det vil sige styrke. Alle de her ting var så vigtigt for mig, og hver gang jeg synes, det blev sådan lidt, mm, så tænkte jeg på den finale, jeg tabte, for jeg var fandeme med tæt på, men jeg kom ikke i mål. Nej. Så det er den, jeg har altid haft med mig, når jeg synes, det har været rigtig, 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 rigtig hårdt, og tænkte, jeg skal have de alt på mig, jeg skal have alt på min side. Så det var ligesom mit mantra. Og også tanken, hvis jeg har overskud til at tænke, gud, hvor er det her hårdt, Jamen, så, er der mere i, altså, mm. så er der mere i kassen. Men du sagde noget meget interessant der, ved det, jeg jeg, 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 jeg er stadigvæk er ved bevidsthed. Det gør så ondt, men jeg er stadigvæk, jeg er stadigvæk ved bevidsthed. Mm. Hvis jeg skal en en parallel til min optagelsesprøve som jæssoldat, så, så, så er det altid, og det er det samme, jeg vender tilbage til altid, det er det kolde vand. Mm. Fordi det er en 100% mental øvelse. Selvfølgelig er der nogle af os, der er mere resistente end andre til det at håndtere koldt vand. Men grundlæggende er det at være i koldt vand, en mental øvelse. Og lige præcis derfor har man det, den øvelse på IA Aspirant Kursus. Mm -hmm. Og de har været nedadragtige nok til at opfinde den som et fag, og de kalder det koldvandstilvænding. Hvor fucked op er det? Og det betyder, at man som regel, efter at have gået en orienteringsmars hele natten, man har måske gået 30-50 km med mange kilo på ryggen, og så bliver man, kommer man, bliver man sat op på lastvognen tidligere om morgenen, og så kører man direkte ud, enten i Løsbådehavn eller til friluftsbadet og så poppet i ballen, man får sin uniform på, støvler en rygsæk, og så skal man ligge i en cirka en times tid og lave alle mulige øvelser nede i det vand, som på det tidspunkt for mig var mellem 7 og 11 grader. Og det, det er køligt, og det bliver koldt, især når man er så træt og udmattet og forpint. Kroppen har slet ikke fået restitueret, kroppen har ikke noget energi, kroppen har ikke fået noget at spise, den har ikke fået noget søvn, og du er slidt efter mange ugers intens brug. Mm. så kræver det altså sin, sin mand at blive proppet ned i det iskolde vand i en uge og lave det, eller undskyld, ikke en uge, dårligt. Ui, det, en, havde en, en, langt, en time, det havde været langt, det En times tid, hvor du så ligger dernede og roder rundt i det vand der. Og det er den ultimative mentale øvelse. Og jeg kan huske, at på det, du sagde med, at ja, jeg ved bevidsthed, det samme trick brugte jeg. Så jeg kan aldrig dø af det her. Jo, jeg kan gå i hypotermi, men så bliver jeg, så bliver jeg samlet op af vandet, mm. og de putter mig under en varm bruser. Det havde jeg jo en, en kammerat, der gjorde, at han gik i hypotermi, han tog de opstillet en varm bruser. Da han var nogenlunde klar i hovedet, kiggede de i øjnene og sagde, vil du fortsætte, eller vil du melde fra? Jeg vil okay. gerne fortsætte. Så går han i ballen igen og fortsætter. Og der skal man også være helt speciel. Der skal man netop, fordi når man kommer, øhm, jeg som sagt kommer fra en lidt anden eliteverden, men det her med, at der skal man være klar. Mm. Og hvordan, tror, hvad tror du, der gjorde, at han i det sekund, på trods af, at han lige var blevet heddet op af vandet, kæmpe smerter, må være helt kogt af. Mm. Hvad tror du, der fik ham til at sige, ej ej, præcis det samme, som der er min pointe med det her, det er, jeg kan ikke dø af det her. Ja. Du har et redningsnet, de lader dig ikke dø. Og den bevidsthed, det giver dig noget tryghed. Det kan godt være, at det er fucking smertefuldt. Og du er en smerte, du er en gråzone nu, helt mellem bevidsthed og ubevidsthed. Og din krop er ved at sætte ud. Men du tjekker ikke ud af det her. Det her er ikke slut. Det er ikke som at være i krig. Der ved du sgu ikke, hvis du drejer om hjørnet, så kan du dø. Mm. Men du vidste der, det er aspirantkursus, du dør ikke af det her. Og det gav en tryghed øh, ved det, at du simpelthen bare kunne blive ved. Og, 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 køre på dine mentale ressourcer. Man kan også sige, at det, er, som der også driver et mentalt værktøj, som jeg bruger, når jeg synes, det er rigtigt, og nu er jeg jo slet ikke i form, som jeg var dengang, så er det nogle andre redskaber, der bliver brugt, men dengang, der var det følelsen af, at jeg er tilfreds, hvis jeg stopper nu. For jeg ved, at når jeg siger stop, så stopper det her. Er jeg så tilfreds? jeg mm. Er, jeg tilfreds med den her? er jeg tilfreds med det, jeg har leveret nu? Og hvis jeg havde overskud nok på min konto til at tænke, kan jeg vi om jeg egentlig er tilfreds, så var svaret helt af sig selv nej. Mm. Så jeg arbejdede meget med træningsmantra, hvad der ligesom holdt mig, hvor, hvor er fokus nu? Og det tænker jeg egentlig også, at hvad vil du egentlig sige, fordi det er også nogle ekstreme situationer, du har været i, men hvis vi nu bare siger, hvad nu hvis jeg lige har startet med at løbe, eller jeg lige har startet med at styrketræne, og det gør en alder, ikke, ikke skade, ikke sådan min hoftebøjer på vej ud, eller noget som helst, men det gør ondt. Det gør muskulært ondt. Det er ikke farligt, men det gør ondt. Hvad, vil du, hvad, hvad for nogle strategier skal jeg bruge der? Prøv at høre, hvis vi snakker om en, en, daglig træningsindsats, der skal føre dig hen mod en bedre form og en bedre version af dig selv, skal du selvfølgelig stoppe, hvis det begynder at gøre ondt. Fordi vi snakker altså ikke Jacobsens e optagelseskursus, vi snakker heller ikke en vm final på julemorgen her. Vi snakker om det at have et dagligt liv med noget kvalitet i, form noget god træning. Så selvfølgelig skal du ikke drive den så vidt, som du begynder at og, og operere med begreber som liv og død her, det er slet ikke det, vi er ude men, men i, men på det daglige skal du selvfølgelig respektere kroppens signaler, og så skal du stoppe, hvis det gør ondt. Ømhed, fint, men oplever du noget med, noget, altså noget fysiologisk et problem, et mekanisk problem med kroppen, stop med det samme, forstyr på det, og så videre. Men ja. min point var bare med, med, med det der med, med, med at, at dedikere sig så meget mod et livsmål for dig, OL-drøm, VM-drøm for mig, den bordorede beret i Air optagelsesforløb, jamen, der er du villig til at ofre alt. Mm. Fordi... Og jeg, og jeg så altid på den måde, at de kunne sende mig hjem. De kunne sige til mig, ret sagt, giv mig dit nummer. Du ryger ud nu her. Mm. Den mulighed kalkulerede jeg med, men jeg kalkulerede aldrig nogensinde med muligheden om, at jeg selv tog nummeret af. Okay, det. Aldrig. Nej. Jeg, kunne aldrig, jeg, jeg aldrig overvejede det, og det er virkelig ærligt, jeg overvejede aldrig nogensinde selv at give op. Mm. Fordi jeg vidste også inderst inden, gjorde jeg det, jeg vil aldrig tilgive mig selv. Jeg vil sidde her 30 år efter stadigvæk og sige din fucking idiot, mand. Mm. Det gør ondt. Ja, so fucking what? Mm. Du vil overleve. Hvorfor du det? Du du, du vil bruge hele resten af livet på at fortryde det. Mm. Men hvis man så skal lære det lidt ned, for det med at have et mål, det kan virkelig være, det kan være en kæmpe motivator. Altså det kan være, at man snakker om øh, motivation og alt det her. Mm. Der kan det med at være et mål, det kan hjælpe. Men hvis vi nu skal lære det ned, og man skal selvfølgelig stoppe, hvis man tænker, at der er noget fysisk her, der er, mm, hvad er det? Stop. Mm. Find nogle fagfolk, der kan hjælpe dig. Kom over det her, så du kan passe din træning. Her nu fokus på det lange løb, i stedet for det korte løb, og sige, at jeg klarede min træning, ja, men din albu hænger. Altså, så der skal man lige tænke. Men mere det, når det er ubehag. Jeg gider ikke rigtig løbe. Mm. Eller, oh, jeg gider ikke rigtig tage ned til træning. Ja. Hvad, hvordan træner man så mentalt til det? Altså, hvad for nogle strategier, tænker du, folk, der ikke har været elite, kan, kan bruge? Jeg har nemlig også nogle ting, men hvad tænker du <coughs> vil være det mest oplagte? Jeg vil sige delmål. Altså, hvis man, hvis man har en hverdag, hvor man gerne vil øge træningsindsatsen, man vil gerne være bedre form, man vil gerne tabe sig. Vi har jo nogle kandidater på vores hold, lev for helvede, der gerne vil tabe både 10, 20, 30 kilo. Mm. Vi har nogen, der gerne vil løbe en maraton. Vi har nogen, der gerne vil være politibetjente, nogen, der gerne vil være frømme og jægersoldater. Det vi jo, dig og mig, altid øh, fremlægger for dem, vi laver en strategi, vi laver en plan, og den indeholder altid delmål. Mm. Vi kunne aldrig drømme om at starte Bjarne op og sige, Bjarne, nu er målet, du skal tabe 30 kilo, og det skal du inden for 6 måneder. Vi vil aldrig nogensinde sige til ham, vi vil sige, prøv lige nu skal vi have dig i gang med at aktivere din krop. Du skal ud og gå 5.000 skridt om dagen, mm -hmm. og så skal du helst tabe 300-400 gram om ugen. Det er det, du skal fokusere på nu. Det er din virkelighed. Mm -hmm. Det er dine målsætninger. Det er dit liv nu. Det der 30 kilo, glem mm -hmm. det, Bjarne. Er, det er ikke relevant lige nu. Så delmålene er super. Øh, et, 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 for mig er et super vigtigt værktøj. Men det, og det er det virkelig, og det kan, et eksempel på det kan være, at jeg er ikke en den stærke løber men når jeg har været ude at løbe, og jeg har været presset så er det nogle gange den næste lygtepæl, den næste busk, den næste lygtepæl, mm, den næste præcis. busk, og ikke tænke, men der er jo, der er jo så mange kilometer tilbage mm. efter den busk, og være sådan, det er slet ikke der, fokus er, det er mm. bare den næste busk, fedt, så er det klaret. Mm. Så skal man også huske, at der kommer noget positivt i, du har opnået dit mål, yes. og det den energisprøjtning, den kan næsten holde dig til den næste lygtebæk ja. og til den næste busk. Så det er et ren og skær overlevelsesværktøj at arbejde med de her delmål. Og fejre de små sejre yes. efter hver delmål. Og det er så vigtigt, det er okay. fuldstændig afgørende. Og så kan man sige noget af det, vi også arbejder med, det er netop det der med at sige, prøv lige at glemme. Man arbejder også, kan jeg snakke om processmål, altså hvor du ikke kigger på vægten og siger, har jeg tabt så og så mange kilo, men kigger på alt det andet. hvad har du opnået? Jamen du er faktisk gladere, du bevæger din krop mere, du tænker mere over din kost. Altså der er så mange faktorer, som man nogle gange glemmer, når man stiller sig på en vægt. Og det handler igen også om noget mentalt at sige, men hvor sætter du de her delmål? Mm. Hvis du kun har fokus på vægten, så er du sat op til at fail. Eller hvis du kun har fokus på for eksempel det med kun at blive soldat og slet ikke kan kigge på alt det andet, og sige, men det fik jeg jo også med. Det er ikke spildt arbejde. Og det er så fuldstændig afgørende vigtigt, når man arbejder med delmål og det endelige mål. Helt enig. Uh... Jeg vil gerne bare knytte en hurtig kommentar til det. Jeg har også skrevet nogle bøger. Jeg har skrevet otte bøger i alt. Og, og der er det for mig en nærmest uoverskuelig proces, når jeg starter på side et. Dels fordi jeg er ikke er særlig bogelig anlagt. Jeg er ikke i de andre øh, afsnit omtalt. Det er min, min skolegang. Det var meget svært mm. for mig. Jeg havde ikke et fag, hvor jeg ikke fik ekstra undervisning. Så det at skrive en bog for mig er en kæmpe udfordring og en ekstremt langsigtet udfordring. En bog består af ca. 500.000 anslag, det svarer til ca. 300 sider. Og når jeg sidder på side 1, så er der fandme lang vej til 500.000 anslag. Mm -hmm. Så for at hjælpe mig selv i den proces, så tænker jeg jo hele tiden i det enkelte afsnit på siden, mm -hmm. den enkelte side, og så det enkelte afsnit, kapitel i bogen. Jeg tænker jo ikke på min på, på plottet i den sidste tredjedel, fordi så kan jeg simpelthen ikke overskue den. Så mm -hmm. det er også en, en, et kæmpe eller et effektivt værktøj, jeg bruger, når jeg skriver mine bøger. Jamen, det er hele tiden delmål, afsnit, sider, kapitler det er mit mål, og så ellers videre derfra. Og det, og det er netop det, man også skal kunne i sit liv, der hvor du er, hvad der er relevant for dig, lige der hvor du er. Du kan altid finde nogen, der er bedre, du kan altid finde nogen, der er dårligere. Mm. Lige meget, hvad du tager, du kan næsten altid finde og placere dig sted, ja. dig selv et eller andet sted. Så det, det virkelig handler om, det er at være helt skarp på dine mål, på dine delmål, hvordan gør du det her, og det er jo netop også det, mentaltræning er. Og som sagt, før man blev heldigvis bedre til det, man øver, mm. Så jo mere du øver det her med netop at arbejde i delmål og siger, okay, så gør jeg det sådan her, og sådan her, og sådan her, og så lader det have relevans for dig i netop den opgave, du sidder med. Mm. Og så kan det godt være, at man i gang imellem taber det tålmodigheden fuldstændig og sparker og tænker, det kan være hele være lige meget, jeg når det jo aldrig. Så træk vejret tilbage på sporet. Ja. Hvad skal der ske her? Præcis. Mm. Og så pointen også med at, med at sige, software, men ikke hardware, jamen det er jo netop en, beskrivelse af det, vi har mellem ørerne, altså vores mentale kapacitet, det er jo det, der, er, der er afgørende. Hardwaren, altså vores muskler og vores størrelse på fødderne, det er ikke det, der er afgørende. Det er fint at have, men det er den mentale styrke, altså softwaren, der, der ligesom er fundamentet for det, vi skaber og det, vi præsterer. Og det kan man heldigvis træne. Det kan man nemlig. Det er jo en stor del af dig, det her med, at du har været jægersoldat, og det er også det, mange af dine bøger handler om, og dine romaner, det her med at have noget af det her med forsvaret ind over at have været en del af eliten. Men du stoppede jo også i forsvaret og stoppede dig som jægersoldat, og der er et afsnit i din bog, der hedder Hvad nu? Mm. Som faktisk beskriver din din hvad siger man exit fra forsvaret. Mm. Og hvorfor var det egentlig vigtigt for dig at få det med i bogen også? Fordi det er en kæmpe kontrast. Altså den, den tilværelse, jeg havde som jægersoldat, var jo, var jo for det første meget enkel Det drejede sig om at gå på arbejde, passe sin udrustning, være en god kammerat, løse opgaven, øh, drage på mission hjem igen, bum Um, og så stoppede jeg jo i en alder af 41 af forskellige årsager. Jeg var, jeg var, um, jeg var ikke fysisk slidt, men jeg var mentalt slidt. Jeg havde i forsvaret 16 år, 11 år i ærekorpset og to år udsendt i, i krig. Og det slider et fravær på mellem 8 og 10 måneder hjemmefra uh, om året. Det var svært at være i nogle forhold, for der var ikke nogen, der gad at vente på en, forstår det nok. En sociale uh, fundament begyndte også så småt at smuldre. Og det med at pælte mellem København og Aalborg med min hund på bagsædet, bo i et eller andet skur op på flystationen i Aalborg, for der var ikke råd til andet, det slider også, når man er omkring 40. Mm. Det er kæk nok, når man er 25, men sgu ikke, når man er omkring 40. Så derfor valgte jeg at forlade forsvaret i en relativt voksen alder som 41-årig. Og det skifte var jo, altså noget af et seneskifte, ja, fordi jeg kom fra den verden som soldat, og nu skulle jeg lige pludselig ud i den civile verden, hvor der er nogle helt andre spilleregler, og der er nogle andre mekanismer, der gør sig gældende. Så det var en, det var en kæmpe omstilling, ja. Hvad tror du egentlig, det har betydet for, for, din identitet og din historie om dig? Fordi man må sige, at selv mig, der aldrig har været i militæret, jeg ved også, at der er en stor forskel fra militærverden til at gå ud i den civile verden. Så hvad tror du, det betød for dig, der da du stod og netop skulle til at danne faktisk lidt en ny identitet? Mm. Jamen jeg skulle ikke genopfinde mig selv, men altså, jeg skulle, jeg skulle finde ud af, hvad fanden jeg ville med mit liv, fordi jeg havde ikke nogen fast indtægt. Uh, nu var der jo en del fokus på min biografi, jeg udgav i 2009, som hedder Jæger yeah, i krig med eliten, og der er måske nogen, der kan huske, at den, den afsted kom en masse ballade ved det, forsvaret mente, at bogen var ulovlig. Det viser, at det var den ikke, og jeg uh, genindtrådte faktisk i forsvaret, efter at have været suspenderet, efter alt den ballade. Jeg genindtrådte i forsvaret, men valgte så derefter at, at, at selv sige farvel og tak i forsvaret. Og uh, det gjorde jeg, fordi jeg på det tidspunkt havde i gang i min forfatterkarriere. Jeg havde udgivet min biografi, den skabte en masse ballade, og den ballade gav mig så rent faktisk mulighed for at skrive flere bøger. For mit, mit bogforlag, de tænkte, okay, nu har han sagt, han har skabt så meget ballade omkring sig selv, at vi kan spare nogle penge på markedsføringen, så hvorfor ikke lade ham skrive nogle flere bøger, den idiot? Alt omtaler godt, ikke? Præcis. Yes. Og øhm, derfor sagde de til mig ret tidligt i al den ballade der i processen, hey, vil du ikke skrive en roman? Mm. Øhm, og det takkede jeg ja til, fordi jeg havde fundet ud af, at jeg skrev min biografi, altså min første bog, at hey, jeg var for det første ikke helt åndssvær til at skrive, selvom den, den lå ikke til højrebenet for mig at blive forfatter. Jeg har talt, talt, tidligere om, hvor håbløs jeg var i skolen. Og øh, jeg havde fundet ud af, at jeg, jeg, kunne rent faktisk godt skrive, og jeg fandt også ud af, at det var en arbejdsform, der tiltalte mig. Mm. Det var en meget selvstændig måde at arbejde på, og så var det også en god, det var en, det var en god ting for mit Mentale velbefindende. Ved mm. det, at jeg sad og skrev om den verden, jeg kommer fra, så er det en form for, kaldte det terapi, det er en form for ventilation, at sætte mig ned og beskrive den verden, jeg kommer fra, fordi den er på mange områder ekstremt brutal. Den indeholder død og ødelæggelse. Så mm. derfor kan det for mig også være befordrende for mit sjælliv og for min, for min indre, øh, for, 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 for min bevidsthed, at ligesom dykke ned i det og få det bearbejdet hvad det, er, jeg oplevede, og omsætte det til skriveform. Mm. Det er en god proces, det har været en sund proces for mig, at og, øh, og få for den, for den kapitel i mit liv bearbejdet, fordi den er brutal. Mm. Og jeg har set grimme ting at jeg har oplevet grimme ting at jeg har set folk dø for øjnene af mig, folk brænde op, og folk blive sprunget i stumper og stykker. Jeg har selv været ved at blive sprunget i stumper og stykker, og dø i faldskærm, og dø i ildkamp. Så derfor øh, er det jo en arbejdsplads, der har sat sig nogle ude spor på min harddisk. Mm. Og uanset hvad jeg gør, så vil jeg aldrig nogensinde forlade min, min harddisk, og derfor har det været godt for mig at skrive de bøger. Men det har været en kæmpe omvendning, fordi det er, jo en, en fundamentalt helt anderledes dagligdag arbejdsproces ved det at komme fra en ekstrem teambaseret verden. Jeg møder ind hver morgen, jeg har med kammerater, vi er et team, mm. og så sætter sig ned bag ovlet, bag computeren hver eneste dag, otte timer, og så skrive en bog. Mm. Det kan næsten ikke være mere forskellige arter. Og den kontrast har jeg jo selvfølgelig også skulle kæmpe med. Det har mm. ikke været nemt overhovedet ikke. Og man kan også sige, at det, det har jo virkelig, og de der er jo sat på spidsen i form af, at du har været ude for alle de her ting, og pludselig skulle du skabe, der skulle ske noget andet, og hvordan håndterer man det? Og når man kigger ud i samfundet, øh, det jeg kan drage parallel til, det er det med at stoppe med at være elite, mm. med hvad end det er på arbejdsmarkedet, eller på, i sportsverdenen, eller hvad det nu er. Det her med at skulle stoppe med det, man havde sat alt sit liv på, al sin tid, al sin energi, og sige, gud, det er ikke det mere. Gud, alt det, det er ikke, nu nu er det slut. Hvordan kom du egentlig derhen? Altså hvis vi spoler en lille smule tilbage, mm. hvordan hvordan fik du øhm, taget den beslutning? Hvordan valgte du det, fordi det må have taget noget tid at komme til den her beslutning, eller du vågnede du op en morgen og var sådan jeg færdig? Ja, mere eller mindre. Jeg tror på et tidspunkt, der sad jeg og pendlede med min med min hund, for som sagt frem og tilbage med en og København en sen søndag aften ikke? og jeg var 41 år gammel, og igen, masse forliste forhold og et smuldrende socialt øh, liv. Og jeg tror bare, at jeg er kendt, hey, øh, nu skal du egentlig stoppe, mens legen er god. Du er stadigvæk stærk, og du er stadigvæk i god form, men du, du er træt slidt. Og der var sådan nogle små advarselslamper, der var begyndt at blinke for mit indre øje, og så sagde, jeg, nok er nok, nu skal du nok til at sidde om, gamle jæs, mens legen er god. Hvordan turer du det? For der er også noget mod til. Der skal ja. tage noget mod til mm. at sige, nu stopper jeg mm. det her tilbage til det, vi har snakket om før. Ja. Nogle gange er forfærdeligt trygt. Mm. Så hvad, hvad var det det sidste, der, der sparkede og sagde, nu det er det nu? Ja, men det er både en styrke og en svaghed, jeg har ved det, at jeg ikke søger det trygge. Mm. Jeg var luren ved at gøre det, fordi jeg forlod den trygge hver dag. Min faste månedlige løntjek øh, løn for forsvaret samtidig følger jeg mig draget af verden, der lå uden for jægerkorpset øh, og de muligheder, der lå i den. Så det er både en styrke og en svaghed, jeg har. Jeg er ikke god til at dyrke det trygge, jeg er ikke god til at dyrke det konventionelle, fordi det forekommer mig forudsigeligt og kedeligt. Så derfor var det i virkeligheden ikke så svær en beslutning for mig. Jeg havde min overvejelse, at jeg kom med min analyse, om du vil, men det var ikke grundlæggende en særlig svær beslutning, fordi jeg var 41 år, jeg anså stadigvæk mig selv for at være en relativt ung, så jeg synes, der var så mange andre ting, livet også kunne byde på, end det at bare være i krig og se vold og død og ødelæggelse. Så derfor var den beslutning egentlig ikke særlig svær. Mm. Og da du så du havde taget beslutning, du kom ud, så kom der jo også det her med, at øh så startede dit forfatterskab. Ja. Og så kørte det ligesom der ud af, og så skete der også nogle masse andre ting. Og man kan sige, nu er du jo også, nu er du her sammen med, sammen med mig og mm. Team Lev for helvede. Og det er jo også et helt andet, for det har vi også snakket om nogle gange på arbejde, at nu er du gået fra at have været kæmpefællesskab øh, kæmpe fællesskab i Jægerskorpset, til at være forfatter, der må sige så være benhårdt øh, enmandsarbejde. Mm. Alle dem, der har skrevet et speciale, kender til det, og sidder stene ind i en skærm og være ved at hive hovedet af sig selv, fordi man sådan, jeg kan ikke mere. Det er benhårdt at sidde og skrive og sidde og skrive otte timer om dagen. Til nu. Hvor ja. nu har du et team igen. Og man kan sige, at den her proces, der er jo sket helt vildt meget, men nu er du her. Hvad tror du, der ledte dig derhen så? Præcis som du meget fint beskriver nu her, det er, netop, det er netop det, der gjorde, at jeg fik lyst til at lave stifte min virksomhed, efter jeg fik tilbuddet om det her for et par år siden nemlig ved det, at jeg har fundet ud af, at jeg har skrevet otte bøger, og det er fandme en solo-baseret proces. Og jeg savnede, altså jeg savner den militær. der går jo ikke en dag, hvor jeg ikke savner fællesskab i Jægerkorps. Og det er jo en snært af den følelse, som jeg genoplever, når jeg træder ind på teamet hver morgen. Og det er jo derfor, jeg også gjorde det. Selvfølgelig kan jeg også godt lide produktet ved det, at jeg hjælper nogle danskere med at blive en bedre version af sig selv, sammen med dig og de andre på teamet. Men det er jo også den der fællesskabsfølelse, som jeg har fundet ud af, at jeg savnede. Og den, den giver mig også den giver mig en masse energi i hverdagen, og den har jeg savnet, øh, har jeg fundet ud af øh, i forbindelse med alle mine bøger, mm. hvor det, som du siger, var en solo-baseret processing. Mm. Men det er rigtigt, det kræver noget, hvis man sidder og er etableret med familie, og alt det der, man sidder et fast job, terminerne kører bare, og kører for fulde omdrejninger af mm. Det kræver også det kræver også styrke at sige, hey, nu sadler jeg om. Mm. Og det kræver også noget, det her med netop at sige, nu bevæger jeg mig ud på gyngende grund. Mm. Det her mm. med at træde ud igen fra, vi har snakket om det et par gange før, det her med at sige, der er din comfort zone, hvor det kører, mm. det er rart, og prøve at træde ud fra sin comfort zone og igen tilbage til grænseovervindende, grænseoverskridende, mm. det er heller ikke delt fuldstændig lige op. Men hvad, hvad man, hvordan gør du? Fordi man kan jo høre, at du trives faktisk i det. Du kan bedst lide, at der er lidt spændende. Der skal ikke mm. kilde lidt i maven, ellers ja. er du der ikke. Men hvad gør man, hvis man sidder, og man er sådan, det her, det er faktisk ikke, som det skal være, men jeg er hunderet for at træde derud, hvor det, det er ikke sikkert, det kan blive knald eller fald. Man skal jo også bare erkende, hey, det er jo ikke alle, der har det som mig. Og hvis man er en person, som trives i de trygge rammer, og de mere konventionelle rammer, det er der jo ikke spor galt i. Jeg sidder ikke her og siger, at min øh, tilgang til livet er den rigtige. Det vil være tåbeligt. Så man skal selvfølgelig finde ud af, hvem man er, øh, så vidt det er muligt, og hvor er ens værdier, hvor ligger de henne, ligger de i det trygge, ligger de i det familiemæssige, det konventionelle, og den lidt mere forudsigelige hverdag. Det? det er der intet galt med overhovedet ikke. Jeg vil ønske, en gang engang selv havde mere af det. Og så skal man jo gøre det. Men det, der er synd, og det, der er synd og skam, det er, hvis man sidder og er ulykkelig i, egen, i eget liv, mm -hmm. hvis man sidder i en situation, hvor man føler sig fastlåst og grundlæggende er ulykkelig eller trist hver morgen, man står op, så er mit bedste råd lad nu være, gør nu noget ved det. Fordi mm. det er en kliché, men livet er forbandet kort. Gør nu noget ved det, mens du stadig har muligheden. Ja, og der kommer nogle bump på vejen. Det kan være vanskeligt at vriste sig fri i den dagligdag, men gør det, ellers vil du leve et liv, hvor det bare er trist, og sådan en dag er slut. Man kan også man kan sige, at hvis man skal hive det en lille smule op, det som jeg fangede der, da du sagde det, er netop det her med ens værdier. Det kan være en rigtig, rigtig god øvelse at kigge på ens værdier og finde ud af, jamen lever jeg op til de her mm. værdier? Og så er der selvfølgelig nogle gange nogle praktikaliteter, der gør, at det skal bare fixes. Ja. Altså, børnene skal have madpakker med, det skal fikses. Mm. At, det, at stemmer det overens med min værdi, det er måske at trække det op på et lidt højt plan. Men det her med at sige, overordnet gør jeg det. Og det samme med træning, altså det med, jeg synes da ikke, det var fedt at løbe klokken 6 hver morgen. Jeg havde det faktisk, jeg synes, det var det værste i mit liv. Men jeg ville det, fordi jeg ville, jeg ville noget andet. Mm. Jeg ved, jeg skulle bruge den der forbandede kondi, ellers kunne jeg ikke gøre det, jeg gerne ville. Ja. Så jeg fik løbet, for jeg synes, det var dødens pølse, og jeg synes, det var en hver morgen, og jeg var bestemt ikke en solstråle, der jeg bandt i de der løbesko på ingen måde, men det blev fikset, ja. fordi der var noget andet, jeg gerne ville. Og det kan man også tage netop det her med ind i sine værdier og kigge på, okay, overordnet lever jeg så efter sin, mine værdier? Ja. Og vente lidt ind af at finde ud af, gør jeg det? Og undersøge det, og direkte spørge sig selv og lave det som en konkret øvelse. Sæt sig ned, skriv sine værdier. Hvad er vigtigt for mig? Ja. Ligesom du også beskriver i din bog, det med, at du sådan, godt, hvad gør jeg? Du brugte så SWOT-modellen mm. til ligesom at finde ud af fordele, ulemper, svagheder. Hvad gør jeg her? Ikke? Jo, men altså, du rammer hovedet på sømmet, og vi har jo også kandidater på liv for helvede, der ofte giver udtryk for, at de ikke er motiveret for at gøre de ting, de nu engang gerne vil gøre, og det er både stort og småt. Typisk omkring træning og sådan nogle andre ting, hverdagsbaseret. Ikke? Og der er vores pointe, og også min pointe, der er jo tit at sige til de mennesker der, nej, men du kan ikke, kan jeg forvente, at livet altid er løsbaseret. Du kan ikke forvente hver eneste morgen at springe ud af sengen og lave vindmøller på vejen ned til toilettet og løbe ud af døren igen med den berømte regnbue af røven. Sådan fungerer livet ikke. Det er en gang imellem surt, det er hårdt, og alligevel skal vi bare en gang imellem gøre tingene, selvom vi ikke er motiverede, selvom vi ikke er inspireret, så skal tingene bare gøres. Det, der bare er vigtigt, det er, at vi i sidste ende, når vi gør regnskabet op, op, det er, at vi har flere plusser, yes. end vi har minuser. Ja. Og har vi flere minuser, så skal vi gøre noget ved det. Ja, fordi der vil altid være dårlige dage, og der vil være gode dage. Men det handler netop om at samle, altså finde ud af, er der plusser, ja. er der minuser? Hvorfor gør jeg det her? Det er også en ret god øvelse, ikke? Men hvorfor gør jeg det her? Præcis. Og, og de minuser, det er bare livsvilkår. Mm. Det kommer vi ikke udenom. Nej, man skal sørge for at bare er nok plusser til at veje op. Enig. Nete, tak for i dag. Selv tak. Og øh, også tak til jer derude. Vi håber, at I har fået lidt at tænke over. Vi håber, at I har fået noget at reflektere over. Og øh, I er velkommen til at skrive ned i kommentarfeltet, hvis der er nogle emner eller nogle temaer, som I synes, Neda og jeg fremadrettet skal tale om, så vil vi rigtig gerne gøre det. Og ellers kan I også fange os på øh, sociale platforme. Anyway, vi hører os ved. Ha' det godt. Hej. Hej.